Her vil jeg så snakke om, hvordan man udregner egenskaber ud fra molekylær dynamik simulationer. Så vi har jo set nogle molekylær dynamik simulationer, og vi ved, at det er partikler, som flyver rundt ved en vis temperatur. Så en egenskab, så for eksempel en afstand mellem to atomer, ændrer sig konstant. Så hvordan udregner man så hvordan siger man så, hvad afstanden for eksempel er? Ja, det er så et gennemsnit. Så alle egenskaber fra en molekylær dynamik simulation vil være et gennemsnit. Så for eksempel, hvis vi er interesseret i x, som kunne være en bindingslængde eller et eller andet, så tager vi et gennemsnit, og det er det, den her notation viser. I en nanoterm snakker vi allerede om, hvordan man udregner et gennemsnit ud fra energitilstande. Som I sikkert kan huske, så måden at anskue et system på i statistisk mekanik er så som energitilstande, hvor vi har en grundtilstand og en exciteret tilstand og en højere exciteret tilstand osv. Og der er så forskellige sandsynligheder for at være i energitilstand 1, 2, 3 osv. Så vi udregner gennemsnittet simpelthen ved at tage for hver energitilstand i, har vi så en værdi for x, som vi er interesseret i, og det ganger vi så med sandsynligheden. Og sandsynligheden, den er så givet med Boltzmanns, ud fra Boltzmanns fordelingen. Så hver energitilstand har et energi EI. Dividerer vi herop med KT, og så dividerer vi med tilstandssummen, som bare er en sum over alle mulige tilstande. Så det er EI her, divideret med KT. Så det er fra nanotermer. I molekylær dynamik, der har vi så ikke energitilstande separat som sådan, men vi har molekyler, der flyver rundt, og vi har deres position og andre egenskaber som en funktion af tid. Så her udregner vi en egenskab, som også er et gennemsnit, men ud fra et gennemsnit over værdien, som x har ved et bestemt tidsskridt i. Så tager vi så og lægger alle dem sammen for m tidsskridt, og så dividerer vi med m for at få et gennemsnit. Så på en måde er det meget enklere i molekylær dynamik. Vi lægger simpelthen alle værdierne sammen, og så dividerer vi med det antal værdier, vi har brugt. Så for at give et konkret eksempel, så kan vi sige, hvad med x, hvis x er lig med energien, totalenergien, så vil vi simpelthen sige, jamen, det er et gennemsnit, og for m tidsskridt, hvis vi har evalueret energien for m tidsskridt, lægger vi dem sammen. Energien for hvert tidsskridt, t, i, og så dividerer vi med m. Og energien ved tidsskridt i, det er jo så bare energien, den kinetiske energi for alle partiklerne. For eksempel hvis vi har n partikler, som er over k, så har vi den kinetiske energi af 1/2 gange massen gange hastigheden for partikel k i anden ved tidsskridt i. Og det samme med den potentielle energi. Der skal vi så summere over alle partikler k, som vekselvirker med alle partikler, undtagen sig selv, L. Så vi har den potentielle energi V, som afhænger af afstanden mellem K, partikel K og partikel L.
ikke? Og den afstand ændrer sig jo så, eller er forskellig for hver tidsskridt. Så det er en funktion af tidsskridtet. Sådan her. Ikke? Så for at udregne energien ved tidsskridt i, så finder vi ud af, hvad hastigheden er for alle partiklerne ved tidsskridt i, og lægger dem sammen. Og ud fra afstanden mellem alle partiklerne, så bruger vi Leonard Jones potentiale til at udregne den potentielle energi for alle partikelpar ved tidsskridt i, lægger dem sammen, og så lægger det hele sammen for at få i. Så x skal være hvad som helst, og i noterne har jeg så givet eksempler på x er temperaturen, energien har vi snakket om, vi har også varmekapaciteten og trykket osv., men det kan I se i forelæsningsnoterne.